Så er krigen startet, drenge. Alt må skydes. Ja. Og Bare bare ikke egen. Og hvad hedder det? Skal vi ikke have lidt mere afstand, hvis der er noget, der siger røvhul? Kan du huske sidste landing som skib? Godt, der skal vi ikke holde. Vi stopper, når jeg siger det. Og det er nu. Ja, i stedet for at lige gå ind og skyde en fjende. Kører vi bare ind, og så plukker vi alle sammen. Kører vi ud igen som heroes. Vi holder på lidt afstand, Ja, det og så rekognoserer vi lige front. Eller bare med, Hvis der er hvis mange vi luften fjender, ligesom så før får vi igen. lige nedkøbt med dem, og så kan vi trille stille og roligt af. Det er egentlig ikke, fordi de holdt sådan halvt stille, at de sprang i luften. Hvor mange Den bygning ude er på vi højre egentlig? side skal vi lige op i. Hvor mange LMG'er var vi? Okay. Ingen idé. Og så bag os, så har vi en panservandskyt. Hvem er forrest? Og Holm, du råber bare done på kommer op i plads, den og så her. kommer jeg. Okay? Nej. Det var bagfra. Nej, det kan du ikke. Nej, man kan ikke komme op i. Så tager vi den ud til venstre. Er det med en person i? Første eller? Der skulle da ikke nogen inde i. Nå, okay, lige mig. Man kan heller ikke komme ind i den. Ved jeg, nej. Det ser det ikke sådan rigtig ud til. Den bag ved os kan vi i hvert fald vide. Den vi gik i på. Men hvis vi kører helt længere over til venstre, så er der en der. Vi fortsætter længere til venstre her. Det er bare efter dem. Vi skal op i en bygning, så hvis vi lige finder en bygning, vi kan komme op i her i nærheden. Ja, jeg har en lige derovre. Lige ude. Modtaget, den tager vi. Skib. Ja, modtaget. Vi tager lige ind i den her klynge af bygninger, og så er det fri til Ja, der står en der. nedkæmp. Nedkæmp. Bare giver ham kugler. En flygter! Han løb. Det har noget. Jeg tror altså, han løb ned. Slap en gunner på. Nej, han er ikke. Står han ikke op stadigvæk? Nej, det er bare et maskine. RPG. Han er der stadig, Han er død. Jeg tror, han er død. Han blev Nej. skudt, han blev ramt af en af skuddene. Jo, han er død. Han er nede, Kom lige noget cover, så også der Nej, han er ikke, ikke død, han er ikke død. så også der hverken Så er han kører lige eller gunner. Vi kommer lige ud. Fejl. Nå. Afsætning. Bare lad være med at skyde. Lad være med at skyde. Det er vores. Bygning rødt. Jeg tjekker, om han er død igen. Han var. Ja. Hvorfor har jeg ikke nogen kigger? Hvad, vil du låne min over? Jamen, jeg synes bare, jeg tog en kigger med. Jeg skal nok være på den forrige. Det er lidt mere skrå. Og jeg har bagfra. Der er ikke noget at se. Og drenge, jeg er også klar. Den er seriøst OP. En PKA, eller hvad fuck den hedder? Den hedder KORD Hvem taler du med? 6U16. Fair nok. Hvem taler du med, Hvis jeg Paul? ser nogen, så kan jeg gerne de skyde andre. med den her. Nej, det må du ikke. Fuck, hvor nederen, mand. Hvad Det hedder kunne være fucking radiokanalen? Sådan, du Nå, kan nej, høre noget. det er fordi jeg sidder med hovedet ude af bilen jo. Nå, 200 grader, der har jeg spottet en person med noget automatisk. Shit. Nå, Det var ikke automatisk. automatisk, det var en RPG. Lige så Du skal skyde længere ned. Bag huset. Han har løbet om bag det hus. Vi skal i hvert fald være oppe som ham.
Hvem skulle Hvor er det hjælpe sygt, os? men jeg er sat ned til 100, og alligevel skyder den bare langt over. Jeg plejer altid bare at køre med 100. Vi må ikke bruge fjendtlige våben overhovedet. Det er 100, og så skyder den Nå, langt jeg over lige til til. den der. Lige nu kigger jeg ned i Kan det være, jorden. den er 1000? Nej, den Tester. står 100. Mm. I love you. Og der. Ikke 200 grader, var det det? Der er 4 personer derovre. Fejl. Nu Anders, vis hvad du kan. En RPG. Ja, shot. Igen laver. Bil. Til højre. Skift. Godt nok noget skidt. Fejl. En ned. To ned, Og skyde mod bilen. vi har to ned over Ej, den er nede. Hvor fuck? Jeg er ikke den fucking Der er stadigvæk en mand derovre. Anders, ned som medic. Ja, med folk. Jeg har ikke hørt en skid. Hvor er vores anlæg? Jeg kommer nu. Jeg flyder nu. Jeg synes, det ikke hører en skid. Bare med lidt tinnitus herinde. Så skyde hvorfra? Bilen stadig. Vi bliver beskudt ude fra bilen af sidst. Fejl. Fuck. Bare stille. Jeg tror, han er nede nu. Tror jeg også. Jeg bliver nødt til at gå ud i bløder. Det gør ondt i hovedet. Jeg er ikke den fucking skid. Shit, Jeg blev skudt med en RPG efter os. Yes, hvorhen? I vision. Der. Kig hvor skudene kommer fra. Derfra, så er der også en længere henne. Den store mørke bygning, ikke den helt mørke, men lidt mørkere end de andre. Ja. Derfra, skift. Ja, godt. Der er 2 derude, skift. Hvordan tror vi den her bil fix igen? Altså, En derovre igen. den blev fandme også bare større nu. En over ved den helt mørke bygning, skift. Ja, jeg kan godt gå under, det kan jeg godt stadig. Ja, men jeg er 100. Fuck, jeg har snart brugt af armoren, altså. Jeg skal den længere frem. Kan du få den længere frem, Kubinski? Åh, nej, stop.
De har smidt røgskift. Jeg kan se den. Vi er enige om, det er 110, vi skal være på, ikke? Hvad? Oh fuck, oh shit. Ja, vi bliver nødt til at komme i dækning. Au, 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 ja. En eller anden er ved at hvad fucking... Den bagerste bil er rimelig smadret, så vi bruger den ikke med at skifte. Modtaget, vores forreste bil er også rimelig smadret, så det bliver ret svært at bruge den også, men vi prøver at se, om I kan bruge en kanon på toppen. Det må så. Reloader. Andersen er nede. Han er nede og skift. Skynd jer for mig op, så. Vi er i gang. Slut. Han er oppe igen. Modtaget. Nogen, der har vision, yes. Der er en ved det der... Ja, 180 grader. Gul hus mod 210 grader. Ved hegnet. Skift. Kan være nedkæmpet, jeg tog mit hovedskud. Jeg rammer ham der. Og kan jeg komme Kan du herop? ramme ham på det? Jeg kommer op. 180 over ved den bygning med pæle. Han er på den yderste højre. Han er 400 meter væk. Fuck, jeg ramte lige ved siden af hovedet. Det synes jeg har gjort det på gangen. Jeg har fået en del over ved de andre. Wow, wow, au, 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 au. Jeg tror ikke, det er en spil. Hvor er det henne? Jeg var lige nede her engang. Hvor har vi nogen henne nu? 180. Vi har også nogle 100 og Jeg ja, ser, 72. Kan man ikke ligge sig lige ved trapperne her og gå ud og skyde, eller? Ja. Okay, de har set os. Er det okay? Holy shit. Jeg kommer op på den anden side. En bil kommer. Heavy gunner. Hvorfor? Den kører ind i den... omkring 200 skift. Jeg ser den. 200 den kører. Reloader. Den er direkte på vej med os. Jeg er ramt, jeg er ramt. Han har de fået ramvis fra. Hvad siger du? Gunner nede. Ham på venstre side nedkæmpet. Ja, det er positivt. Reloader igen.
fed position der. Den er faktisk... Kamp og stilling. Det ser vi ikke så tit. Det er her, vi har en nedskift. Har du ikke hørt på dem, eller? Jeg kan godt lide... Hvorhen? Og på altanen og ved bygningen lige bag mig. Modtager, kom op til her. Jeg ved ikke, om jeg elsker Fallujah. Jeg vil bare godt lide kamp og stilling. Men Og jeg kan det jo er lide, fordi der bare er... stå stationært og så bare skyde Men fjenden. det er ikke, hvad der er rundt om hjørnet. Der er en mod 270 grader eller sådan noget. Bare Ser du 170 grader ind i en haveagt. Om det her. Hvor har du den side der? Han er nedkæmpet skift. Får mig om bag huset engang. Godt arbejde. Jeg har ham. Hvem er dernede? Jamen jeg har ham sgu. Iversen, kan du ikke lige skifte dit navn på, når at du lige får tid? Det var en snigskyt, Det det kan der. være godt. Værsgo. Hvorhen? Ingen anelse. Okay, jeg balancerer ham lige før. Der Jeg lever skal en tage en over sojaben. 180. En mand 180 skift. Jeg har vision. Modtaget. 180 cirka. Jeg kan ikke bruge den der. Nu tager han tøjben. Okay, så giver jeg ham en æblepind. Det er sådan er fikset. Jeg prøver lige op med kigger. Hola. Har du... Ja, du Der er en Land Rover ude på venstre hånd. Hvordan 80 grader. Hvordan får man Jeg kan med ikke på bruge den? bil. Du skal lige klikke en gang. Bag venstre. Jeg har... Hvis jeg ikke har det en virker, på så- 170 grader igen. Det virker ikke. Der er en Land Rover bag os nu. Mange batterier så. Stopper ved huset skift. Skal vi bombe? Hvad fuck var det? Hvem planter bomber? Hvem planter Hvorfor bomben? satte du en bombe? Hvorfor fuck har jeg bomber på mig? Nej, bare roligt. Den er ikke aktiveret. Den er ikke aktiveret. Ej, men de der fucking mongoler kan slet ikke skyde den. Altså, Kan vi køre videre skift? Hoppe, Ham mod 170 grader nedkæmpet. Hoppe, tag den op igen, hvis der. Vi har to mere mod 180. Yep. Jeg har en bil. kan vi ikke bruge gunneren til den? Vi har en bil mod 330 skifter. Hvem fanden ligger bomber? Hoppe. Der er ikke med vilje. Kan du se? Jensen her var lige opmærksom på 60 også. Der kan være en, der sidder over i det hus skift. 195 grader eller sådan noget cirka. Den der smadrede en, der er helt oppe på den side. 195 Ja, grader. cirka. Vi har ikke indsigt til ham på de 330 Der er en til bag der. skift. Der står en bag på den bil. Hvorfor en? Den der smadrede bil der. Der er Udtryk. to. Det er ikke den hvide, det er den bagved. Og langt bagved. Ja, jeg Ja, synes, du det kommer lige om med dig. Så lige om to. er Der kommer han. smadret. Der løber en ude ved den bagved. Han ligger nede til højre for den. Langt ud. Der løber en ved 180. 2. Jeg kan ikke se ham. Hvis lige hurtigt jeg kunne se den, og så kunne jeg ikke se den mere. Fuck, jeg skal Nå, have den en er window væk. distance op. En nede, der står en. Offroad fra vestlig retning kommer rimelig hurtigt. 180 nedkæmpet. Offroad. Godt arbejde. Kommer den. Ja. Kør den Der ikke væk. er, har den kommet herover før? Nå. Men der er en bygning i vejen, så jeg kan ikke spotte den mere. Han er væk, så han er der ikke ude. Nej, jeg har også kun brugt næsten alle mine armer. Hvad siger du? Jamen, men jeg har da også fået et par stykker til gengæld. Jensen her, der er en, og ved det hus, der ligger omkring 60 grader skift. 60 grader. What? Hvis det er, så er der armor i bilen. Men Så er det Falcon en, der One, løber her har du en. Og løb ind i huset. Jeg har markeret en position i sidechannel. I den nordlige del af Fallujah, tror du. Du kan bombe den med noget ret stort. Modtaget. Kan en af jer ikke bare have sigtet på det hus? Hvis du bare sørger for, at vi ikke modtager fjender derfra, så er det i orden. Jeg skal lige have mere ammunition, kan jeg fornemme. Det er helt fint. Hvad? Er han det, eller hvad?
Du har ikke taget min stilling, Ja. jeg lys. Det var bare, mens du var væk. Nej, det er fint. Du må godt være hoppet slet. Var det ikke en... Det kommer heroverfra. Jo, jeg kan godt se ham. Jeg tager lige røgen ind. Det var... Vi har nogle skud, der kommer ind fra vest i retning. Der er 303 grader over for den bygning, der er ret langt. Kan du se den bygning, der er? Jeg kan godt se det. Tre Det er lidt mere. Jeg bliver skudt efter her. Lidt sneaky bastard. Den anden bil står længere om bagved, skift. Modtaget. Det var for åbnet, lige smidt bomber over i byen. Det var flot. Og der blev skudt. Ja, BG, kom ned af den vogn. Godt, det er kampvogn. Hold den. Jeg har trækket mig for 200 grader, hold den. Det kommer ud til os nu. Hold 200 grader. 250. 200 nu. Hold mig ned. Vi har en nede. En lanterns bazooka så. Kan man godt lide det. Vi bliver ramt her. Vi kan ikke få en bazooka. Det kom på vores højre side. Vi er nødt til at fordele os. Oh shit. Drenge, har I tænkt at gøre noget ved den, eller hvad? Vi kan Vi har ikke noget, mand. Hvad skal vi gøre? Holden ham er for langsom til at skyde. Hvor hold? Han er oppe på taget. Det kan være, vi kan få et airstrike ind over tank. Nej, det er for risky. Den er alt for tæt på os jo. Ja, det. Vi kan ikke. Den er rigtig tæt, den er rigtig close. Den kommer over mod jer. Alle ned. Ligger ned. Ja. User left your channel.
Wolf, evac, og det er nu. Alle er nede. Jeg er den eneste, der ikke røg ned. E5 her i en skift. Holy fuck. Så er det bare op. Alle er nede, undtaget jer. 3 nu. Kan du redde? Ja, det, jeg skal bare give et, så lige meget med evac. Lige meget med evac. Nå, nu er den på vej. Aflys det, mand. Kæmper videre. Kæmper videre. Okay, altså, jeg tænkte, jeg skulle ikke være medic den her gang, mand. Og jeg redder alligevel hele teamet her. Ja, der er jo også nemmere at Eneste overlevende. bare give den en mælkepind, så det er op igen. Jamen, de skal også lige have noget bandage. Tak skal du have. Jamen det kan de selv gøre. Jeg ved ikke, om jeg har ondt nogle steder. Jo, der har jeg nu. Fikser. Op med dig, Højen. Ja, det kan han. Det kan han have brug for bandage. Benet. Ja, det tænkte jeg nok. Perfekt, drenge. Nå, vi fik da tanken. Ja, gjorde vi. Så, op med dig. No, a friendly. Vi sidder oppe i helikopteren, boys. Skal vi op ind eller hvad, skift? Ja. Har vi endelig med skift? Mangler lige hold. Andersen kan have noget. Ja, det er oppe i helikopteren, dreng. Hvad mangler vi? Jamen, han er helt død, det kan vi ikke. Drenge. Drenge. Ja? Hvad her? Jeg vil godt lige pointere, at jeg har det hele på video. Okay. Ej, det så Jeg tænkte sådan, hvad fuck skete der lige der? Så vi får evac af amerikanske Jamen, det er væk. styrker. Ja, flyvevåbnet består jo kun af en jægerpilot. Af en. Ikke? Den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Nej. Jamen, vi er da noget rimelig langt med den her mission indtil videre. Ja, mega langt altså.
Jeg tænker også, da der kom den der tank, nu må det lige stoppe. Vi har jo ikke selv nogen, altså... Nu glæder jeg mig til, at vi er nok til, at der kan komme tung kamp, hvornår vi kan tage leoparden med. Det bliver dejligt. Lige indtil den kører på en vejsidebomb. Ja, det er jo det. Så må vi have en øjengud. Og hvem har så fået flest kills i dag? Ja, det jeg tror jeg mig. Jeg sagde 350 lige siden af dig. Vi står stadig og råber det i mikrofonen, hvad det er. Vi skal helt til 250. Jeg var lige ved at fucking affyre skud, da der blev ramt i hovedet. Jeg er oppe i luften, Hvor står så brokker ikke dog? noget. Altså, Så kommer jeg til at tage Windows key i stedet for fucking shift, og så crasher mit spil. hvem vil komme med ham? Hvad, skal vi videre, drenge? Hvem skulle komme, sagde du? Hjælp! Jeg tror, det var Kalle. Wolf. Kalle eller Wolf? Hvad sker der? Hvor er det kapilske henne? Jeg er fucking kæft, jeg ved hvad fuck det er jeg er i gang i. Ja. Blød. Jeg ser den der lokation der. Smider 4 bomber den ene halvdel, han skal lande for regear. Tror du så ikke, at jeg crasher i det, jeg sådan står stille om regear? Fejl 0x gange 0, 0, 0, 0, 0, 0. Er du destruktør? Jeg har det hele på video, det der med, at Holm han kommer lige op, og så skriger han som en eller anden lille pige, der får en numsen i en der skud! Jeg kan høre, det ikke var højt nok, han råbte. Okay, Jo, men folk kan bare gå og komme væk. Jeg råbte højt nok, det var bare dem, der ikke fucking kan finde ud af fucking altså, jeg var den, der lå længst væk, og Holm. jeg døde min bombe Han døde skal ikke. komme ud af en fucking bygning der. Holm. Og på den side, hvor vi kommer ud, der står der en kampvogn. Hallo, Iversen og Holm, der er jo ikke noget at brokke over, altså. Den skød samtidig som han skød, og det hele sprang i luften jo, altså. Jeg brokker mig. Iversen. Det er ham, der brokker sig. Iversen, Brokker over, han brokker sig. Iversen, det der var, jeg kunne vælge mellem at skyde, selv ryge ned, og måske få nogen af jer med ned. Eller jeg kunne vælge at bare lade det lyder som om du laver en album, den der med, jamen hallo, jeg gik hen imod den sådan til de andre ikke skulle dø. Det er min fejl, det ved jeg godt. Det er mig, der ikke nåede at affyre skud, før det var jeg røg ned første gang. Det skal jeg ikke kunne sige, jeg var der ikke, jeg var der kun til at bombe. Jeg vil gerne have min Gibu T tilbage, det var til 4 bomber, ikke? Så jeg knippede hele den der fucking by, der er der, mand. Og kammeren. Nej, Gibu 12, det er det vi bruger nu. Lige præcis. Bare tag Gibu 10. Banan. Ja. Bare tag Gibu 10 på. Han opdager det ikke. Det gør han, fordi fucking crasher. Der er fandme meget forskel, mand. Poppy, du er en rigtig rebel. Du starter med at tage forkerte våben, og nu er du ham til at lave. Det var da helt fint. Regler er til for at blive brudt. 84 er den kampvogn produceret. Okay. Den har en motor, som passer med en traktor. Det er en T34. Den er... Altså, det er /85, som du tænker på. Nej, mens vi står her. Prøv at se min pil. 75. Kalle, du har kun en pistol med. Nå, godt. Kan I lige komme op et enkelt glæde foran mig her? Jeg vil bare gerne med transfuse blood. Nej, det var da irriterende. Det er da fucking drenge, I skal huske til højre ret. Den første mand, han stiller sig foran ølting.
Så, Det er rigtigt tager nok, man på han- til venstre. Rigtig nok, hvad René siger, så kigger man altid op til højre, og så skal man have et specielt antal mellemrum med hinanden. Og så siger han, kig Det er ud, ikke det, og han så siger. kig- Han siger, at du skal altid gå ind fra højre side. Ja. Ja. Og så når du står på højre side, så siger han til højre ret, og så gør du sådan der, og så... Ja, det er rigtigt nok. og så siger han, se lige ud, og så ser man, ud, så ser man Kim lige ud. Men René, Det du der mangler ansigt. bare noget. Se lige ud! Der er altid noget, der er noget, der hedder en højre fløjmand. Det er ham, der stiller sig forrest altid. Foran René, eller foran kaptajnen. Så har man planlagt, så er det efter højdegildet, for eksempel. Okay. Nej, dreng, kan I ikke holde kæft, så vi kan komme videre? Godt. Dejligt. Debrief. Det er, hvad mig og Wolf gerne vil kalde en operation blodbad. Mission Kæft, failed. det var hurtigt. Men Wolf, han har nok et par fine ord til. Kommer der en efter? Fine ord. Jeg ved ikke, om de er fine, men Ja. vi kan sige, at det er godt, det ikke er en hovedmission. Det her, det var kun en side mission. Så a.k.a. hyggemission. Og det gik af helvede til. Det gør ikke så meget i dag. Men som I nok kunne forestille jer, så har det lykkedes Talibaba med Small Arms at gennemhulle vores fucking MRAPs. før vores kører vælger at lige få MRAPs'ene i sikkerhed. Og af en eller anden grund, så rammer vores våben upræcist på over 300 meter. Jeg ved ikke, om I også lagde mærke til. Er det ikke vinden, eller hvad? Nej, den burde først træde. Jamen, jeg mærkede, at der skal være mine bomber, de fløj ikke rigtig. Okay. Ikke særlig tit den effekt af en 50 kaliber på kort afstand. Nej, ikke 50 kaliber. Nu snakker jeg om vores karabiner. Ej, min 50 kaliber, den var der skæv. Ja, det skulle gøre ingenting. Ja, fuck det også. Men Small Arms